hellige evangelium til tredje søndag i fasten, skriver evangelisten Lukas. En gang var Jesus ved at uddrive en dæmon, som var dum. Da dæmonen var faret ud, begyndte den dumme at tale, og folkeskarene undrede sig. Men Satan sagde, det er ved dæmonernes fyrste Beelzebul, at han uddriver det menneske. Den, der ikke er med mig, er imod mig. Et hvert rige i splid med sig selv lægges øde, og hus falder over hus. Hvis nu også... Stick for stick.